lige hurtig update fra mig af. Glædelig søndag. Det var egentlig ikke meningen, at jeg ville uploade en søndagsfilm, fordi at jeg har en masse ting, jeg skal have ordnet til Club Black. Der skal jo lægge nogle billeder ind på et eller andet tidspunkt, så jeg skal have gjort dem klar og spidt dem op. Det er ikke normalt mig, der er fotograf nede på Club Black, men jeg assisterede lige ham, der normalt han har taget fri, så fik jeg lov til at gå på. Det var sgu skide sjovt. Rigtig fedt, jeg fik lov til at prøve min nye blitz, som jeg har anskaffet til min kamera. Og det virker på nogenlunde. Eller det må vi jo så lige se, om det gør, fordi jeg har ikke rigtig fået den kigget igennem nu. Men det skal jeg i aften gå med. Jeg tænkte, nu når jeg alligevel sidder her og klipper billeder fra Black og retter til og du ved, gør den fine, så tænkte jeg, at I kunne alligevel kunne kigge med i, hvordan den proces den kører, når man hedder Drastrup. Så er der også lidt fyld i min vlog i dag. Så der er billeder nu. Fordi du kigger med. Det vil jeg faktisk godt lige benytte lejligheden til nu, fordi der er jo ikke sket så frygtelig meget. Så tak fordi du kigger meget med, og tak fordi du ser det. Det sætter jeg pris på. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi jeg synes, det er hyggeligt at lave. Jeg kan faktisk godt lide at lave vlogs. Og så er det også dejligt, at der er nogen, der kigger det, og der er nogen, der kommenterer det. Tusind tak for det. Og have nu en rigtig, rigtig dejlig søndag. Jeg står her som en anden kælling og laver mad. Det er gas. Jeg er ikke journalist på nogen måde eller noget. Nej, have nogle dejlige søndag. Vi ses i morgen mandag, så håber jeg, der kommer lidt mere kød på det. Men ikke jeg finder på noget fiseballade. I dag der er jeg i hvert fald bare super træt. Så det bliver meget steneren. Men indtil vi ses igen, så må du holde dig lækker. Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter, twitter.com/cdrastrup, eller på Facebook, facebook.com/drastrup. Vi ses i morgen.